fordi vi jo har haft eksamen, og vi har en masse kandidater, der har bestået eksamen her, med nogle rigtig, rigtig flotte resultater. Vi er også samlet her i dag, fordi vi går på juleferie lige om lidt, og holder fri frem til den 4. januar. Fra skolen. Fra skolen, undskyld. Ja. For mig så er det rigtig svært at forstå, at der allerede er gået et halvt år siden vi stod her sidst. Det er gået så stærkt. Og på det halve år er der sket rigtig mange ting. Vi er blevet rigtig mange, hvilket vi kan se her. Vi kan ikke være her. Vi har fået flere timer. Vi har fået taget nogle timer af igen. Vi har fået Vestergade, hvor vi også er over. Vi har ikke fået noget kaffe. Og lige om lidt, så får vi kaffe igen. Så kommer der en kaffeautomat. Vi har haft nogle episoder her. Vi har haft ambulance ude og hente nogle af vores kandidater. Det har været lidt skræmmende. Og det har også været lidt skræmmende for Skat. Og Skat har faktisk spurgt os, hvad det er, vi gør med vores kandidater. Vi har været meget bekymrede for jer, fordi vi tror, vi er lidt hårde ved jer. Men det, der er mest spændende, det er selvfølgelig jer. Det er jer og jeres rejse. Fra I kommer her på første dag til visitationen, hvor der ikke er noget dansk, eller bare lidt dansk, så I rent faktisk går til eksamen med nogle super flotte resultater og skal videre herfra. Og nogle af jer, de bliver lidt hos os endnu i praktik. Nogle af jer skal på UC, og nogle er allerede godt i gang med at arbejde. Det eneste, vi kan gøre herfra, det er at ønske alt muligt held og lykke på jeres rejse fremover. Og vi håber selvfølgelig, at I får masser af medvind. Vi håber også, at vi ses igen, at vores veje krydses, så vi kan se, hvad der sker med jer. Jeg vil gerne sige tak for det samarbejde, vi har haft, mens I har været her. Og jeg vil gerne takke for, at I har været med til at bibringe den gode stemning, vi har på centret. Både jer, der forlader os, men også jer, der er her i dagligdag. Vi er rigtig glade for at være sammen med jer hver dag. Det kan vi også se på vores lærere, som kommer hver dag og arbejder rigtig hårdt for at give jer en god uddannelse. Vi har også nogle stolte lærere stående herovre, som har ført jer til eksamen. Og jeg vil også gerne sagt alle vores gode lærere. I gør et fantastisk stykke arbejde, og det er jer, der holder sammen på det hele her i hverdagen. Ja. Jeg vil også gerne sagt samarbejdet med vores sagsbehandlere. I kender dem, de står lidt blandet ind her. Jeg ved, og I ved, hvor meget de knokler for, at det hele skal gå godt for jer og jeres familie. Og det vil de fortsætte med. Jeg ved også til den her eksamen, at der var nogen, der synes jeg var lidt streng. Men det kan jeg godt leve med. Fordi det er det, der gør, at I også kommer videre. Man skal være lidt streng, særligt til eksamen. Og det er vigtigt, at I kommer videre med et godt resultat. Vi har nogle lærere stående her, der meget gerne vil i gang med at give jer nogle beviser. Det er sådan så, at Jens, hvor er Jens henne? Han er der. Jens han tager et billede af jer sammen med jeres lærer, når I har fået jeres bevis. Og til slut vil vi meget gerne samle jer nede for enden, så vi kan lave et fælles billede af alle eksamenskandidater og lærere. Og det vil vi meget gerne have i avisen, så vi kan fejre, at I rent faktisk har bestået eksamen og nogle gode resultater. Skal vi gå i gang?